Det er blevet mandag morgen, og det er tid til et morgenboost, og jeg har lige siddet og skrevet lidt til mig selv her, og det vil jeg jo gerne dele med dig som altid. Og det, jeg har skrevet, det er, at der, hvor du er, der er du. Og hvad mener jeg med det? Det, jeg mener med det, det er, at kender du ikke det der med, at du vejer 5 kilo for meget, eller der roder hjørnet, eller du er blevet uvenner med en, eller i hvert fald er på kant med en, hvor du ville ønske, det var anderledes. Og så bruger du rigtig meget energi på at analysere, hvad kan det være, hvorfor, hvad skete der, hvad betyder det, hvad er der med mig, eller hvorfor har jeg taget det på, og det var også fordi i lørdag, så skal jeg også lade være, det der ekstra glas vin, og det dur heller ikke, jeg bliver nødt til at, alle de der analyser på, hvorfor vi er, hvor vi er. Nu skal du høre her, der hvor du er, der er du. Der er 5 kilo for meget, der er bøvl i en relation, og der er rod i hjørnerne. Det er det, der starter vi, det er sådan det er. Ikke noget med at navlepille i det og kigge på, hvad kan det være på den ene side og på den anden side. Derefter, så finder du ud af, for så bliver der ro, det er det der er pointen, så bliver der ro. Når du vedkender dig det, der er, så bliver der ro. Derefter, så kan du så sige, vil jeg have mere af det, eller vil jeg have mindre af det? Fordi du nu får et overskud til at kigge på, hvad der er, og får overskud til at lægge en strategi for, hvad gør jeg så, hvis der skal være mere af det, eller mindre af det? Men du kan ikke komme derhen, før du har konstateret, hvad det er. Det vil sige, at du har vedkendt dig det, der er. Så hvis der er noget, du gerne vil ændre, hvis der er noget, du gerne vil have til at være anderledes, så prøv at høre, er der ikke altid det? Så skal du i stedet for at bøvle i det, og gør vi ikke altid det, så skal du kigge på det, konstatere det, og så sige, sådan er det. Det her jeg er. Jeg vejer 5 kilo for meget, eller der er rod i hjørnet, eller der er bøvl i den her relation. Fordi så bliver der ro. Og derefter kan du så begynde at lægge en strategi for, hvad skal jeg gøre for mere rod eller mindre rod? Flere kilo eller færre kilo? Bedre energi i relationen eller mere drama i relationen? Men så får du overblik, og et overblik, der får du overskuddet til at finde ud af, hvad skal jeg gøre? Det er det boost, jeg har siddet og skrevet til mig selv for at lave den her reminder til mig. Jeg vidste det egentlig godt, men det var virkelig dejligt at sidde og skrive, og jeg tænker også, at du måske får nogle når ja, eller aha, eller gud ja, det vidste jeg jo egentlig godt, når du læser den tal, jeg læste dagens boost, og så gå ud og tage en rigtig dejlig mandag. Det vil jeg gøre, og jeg synes, du skal gøre det sammen.